Vi er efterhånden nået til det punkt, hvor den her serie absolut ingen introduktion behøver. Og af den grund har jeg netop også tænkt mig bare at lade være med at spille jeres tid i 30 sekunder med at komme med en eller anden fuldstændig ligegyldig intro, og lad os bare hoppe direkte ind i det. Det er selvfølgelig kongerne af Premier League. I sidste episode sluttede vi af med, at vi havde de her 4 transfers her. 2 af dem, ja, de udløb så, fordi vi var for lang tid at svare, men så kom de her 2 ind bagefter, som vi altså har mulighed for at signe nu. Jeg stillede jer spørgsmål i sidste episode. Hvem synes jeg skulle signe? Skulle jeg signe Sancho, Dembélé, Coman eller Bale? Eller skulle jeg signe 2 af dem? Eller skulle jeg lade være med at signe nogen overhovedet? Og jeg tror ikke, at der er den mindste tvivl om, hvis I bare går tilbage og kigger alle kommentarerne på sidste video. Langt størstedelen kom og sagde, at de synes, jeg skulle købe Sancho. Og der var også rigtig mange, der faktisk foreslog Dembélé. Så det, jeg har tænkt mig at gøre, det er selvfølgelig at lytte til, hvad seerne vil have mest. I ved jo bedst, kan man sige. Og skal jeg være helt ærlig, så synes jeg, at det kunne være pissefedt at købe Sancho. Men jeg har faktisk også tænkt mig at prøve, om vi kan få hentet Dembélé ind samtidig med. Så det, vi altså gør nu, det er, at vi skal ind og have signet Sancho. Først og fremmest så skal vi finde ud af, hvor meget at de skal, eller hvor meget spiltid, hvad hedder det, Sancho han skal have. Der står bare, at han kun er en rotationsspiller i Dortmund. Det er selvfølgelig ikke rigtigt. Han er nok en af deres bedste spillere. Hvad hedder det? Okay, det er simpelthen fordi, de forventer, at han skal være en rotationsspiller. Fedt. Altså helt ærligt, jeg havde tænkt mig at sige, at han skulle være en vigtig spiller. De tænker simpelthen, at Sancho kan godt nøjes med at være en rotationsspiller. Prøv at høre her, Sancho, du bliver min fucking stjerne, okay? De vil have en kontraktlinje på 5 år, der er absolut ingen tvivl om det. Vi giver ham, hvad han vil have, okay? En frikøbsklausul, overvej ikke at tilføje en frikøbsklausul. Det passer mig helt fint. Der er absolut ingenting der, altså indtil videre. Altså, vi passer jo bare perfekt sammen. De sætter endda under mine forventninger. Det er pissefedt. Det er så skide godt, okay? De vil simpelthen, han forventer at få mindst 39.500 om ugen. Kræver en transferbonus på 360.000 og en ekstra bonus på 260.000, når han har scoret 5 mål for klubben. Prøv at høre her, Sancho, min ven. Altså, du kan få lige, hvad du vil have. Du kan få lige, hvad du vil have, min ven. Der er absolut ingenting at komme efter der. Og det vil altså også sige, at vi har signet Jadon Sancho, mine damer og herrer. Velkommen til klubben. Hvor er det vildt, hvor nemt det egentlig var det der. Jeg havde virkelig regnet med, at vi skulle sidde og have en lang transferforhandling. Jeg var bare virkelig bange for, at vi ville misse chancen for at signe ham. Jeg tænkte, at vi skal bare smide alle pengene på bordet her. Det var overraskende nemt. Så lad os håbe, at det bliver sådan med Dembélé os. De forventer altså, at han skal være vigtig spiller, og det er perfekt. Det er lige det, jeg havde tænkt mig selv. Jeg kunne endda sagtens have gået med til at sige, at han skulle være en stjernespiller. Det eneste problem, vi får her, det er, om jeg overhovedet kan sige ja til ham faktisk, fordi vi kan se, at vores transferbudget er ikke særlig højt, og vores lønbudget rækker ikke engang nok til at kunne signe ham. Selvfølgelig, det kunne jeg jo nemt løse, men vi har faktisk ikke særlig mange penge tilbage, så det jeg tænker, det er, at vi måske skal prøve at se, om vi kan sælge en som Pedro i stedet for. Nu går vi i hvert fald lige med det her, jeg ved ikke, hvad siger han til, lad os bare sige en 4 år. Nu ser vi lige, hvad der sker her først og fremmest. Her er det simpelthen også, der skal komme med en løn. Altså, han får 145.000 nu, så hvis vi nu jeg er så dårlig til at sætte det der på de rigtige steder. Det jeg havde tænkt mig, det var egentlig bare at give ham 150.000 og så en transferbonus på, honestly, jeg har ikke styr på sådan noget her. Det er faktisk lidt irriterende. Jeg vil sige sådan 1 million. Er det meget eller lidt? Sådan helt ærligt, det må I faktisk kan hjælpe med, for det aner jeg faktisk ikke. Men altså, nu afgiver vi bud, og så ser vi, hvad der sker, og så må vi tage den derfra. Så lad os starte med at se, hvad de siger til det. Det er et rimeligt tilbud. Han er tilfreds med det. Fedt. Men vi har officielt signet Dembélé. Okay. Hvad betyder det for vores okay. Okay. Så det transferbudget, vi fik vist, det var simpelthen, hvis vi rent faktisk signede ham. Jeg troede, at de 12 millioner, der stod, vi havde, det var bare det, vi havde til at starte med. Men det var så det, vi havde efter, hvis vi havde, altså efter vi havde givet de der 53 millioner, som vi blev enige om for ham. Okay, det er også godt, fordi jeg sidder egentlig også lige og tænker på et tidspunkt sådan, at havde jeg ikke flere penge sidste episode? Okay, godt så. Men så er der også styr på det. Jamen, perfekt. 1 million i honestly, det kan være, der sidder nogen af jer derude, der er vanvittigt gode til karriere, og I sidder og tænker, Krause, hvad fuck har du lige gjort? I'm sorry, hvis det er alt for lidt, men altså, hey, prøv at høre her. Vi har lige signet 2 af verdens største talenter. Altså, Dembélé, der er jo ikke nogen, der er i tvivl om længere, hvor god han er. Og Jadon Sancho, altså, han begynder jo bare at imponere mere og mere, jo mere man ser ham spille. Og at vi kan hente ham til Chelsea i FIFA,
Det er faktisk noget, jeg vil ønske Chelsea også gjorde i virkeligheden. Prøv bare at se ham der. Den her gang husker jeg at sige det rigtigt. 5 stjerner finder og 4 stjerner svagt ben. Jeg kom til at sige det lidt forkert sidste gang. Det var der mange af jer, der bemærkede. Men hold nu kæft, hvor er det 2 vanvittige gode signings. Jeg tænker nu, det vi gør, det er, at vi nok skal prøve at se, om vi kan skille os af med... Med Pedro i stedet for. Og hvis vi så kan sælge ham, så kan vi måske hente en lille billig venstre ving ind. Altså, who knows. Okay, vi har simpelthen fået et bud fra Roma på 22,9 mil fra Andreas Christensen. Hold da kæft. Problemet er, som jeg har sagt før, jeg er fast besluttet på, at Andreas Christensen skal for måske gå hen og blive fastmand for os. Så jeg har desværre ikke tænkt mig at takke ja til det. En ting, det er dog lige mindet mig om. Ja, David Luiz. Hvad gør vi her? Igen, som jeg sagde i min video omkring ham. No hard feelings, jeg kan stadig godt lide manden. Men vi kan vel ikke have sådan en spiller i vores trup, vel? Jeg tænker, vi prøver at smide ham på transferlisten, fordi så kunne vi faktisk gå ud og hente en anden centerback ind i stedet for. Så det gør vi. Og så må vi se, hvad der sker. Men inden vi hopper videre med det, så har vi altså en kamp her mod Colchester United. Og det er altså i Carabao Cup'en. Vi kan se, hvad opstillingen her. Jeg går faktisk lige ind på holdet taktik, så I kan se det lidt mere i detaljer. Selvfølgelig i Carabao Cup'en kommer jeg ikke til at tage voldsomt seriøst. Vi kommer til primært at spille med så mange... Ikke så mange reserver som muligt, men i hvert fald få en del reserver ind, så vi kan så se holdstillingen til at således ud. Vi har Caballero på mål, Christensen, Florenzi, Rüdiger og Emerson nede i forsvaret. Vi får så lov til at se AC og Rüdiger sammen. Mere tid til AC, det kan kun være positivt. Kanté på CDM, og det er simpelthen fordi jeg fandt ud af, at vi har sgu ikke rigtig andre CDM, vi kan smide ind. Hvilket faktisk er lidt et problem. Hvis vi mister Kanté, så skal vi måske ud en hel og skifte formation. Så jeg ved ikke, om man burde hente en ny CDM ind, bare som en reserve. Det må vi se på senere. Så har vi i hvert fald Loftus-Cheek og Barkley på midtbanen. Og så har vi Giroud, Hazard og Pedro op foran. Og igen, jeg kunne godt have startet med både Dembélé og Sancho her, men jeg har heller ikke tænkt mig bare at smide dem ind med det samme i en cupkamp. Jeg har Sancho på bænken, fordi hvis det nu går fint, så kan vi sådan set bare smide ham ind. Jeg tror også lige, at smide Azpilicueta i stedet for David Luiz, så vi har ham til centerbacken. Og så har vi også sådan en som Gilmore, vi har Taylor Crossdale på bænken. Så hvis det er sådan en kamp, hvor vi kan se med det samme, den kommer vi nok til at vinde rimelig sikkert, så kan jeg jo give lidt tid til mine unge spillere. Ikke, det betyder det helt store, men ja, det er i hvert fald sådan, det kommer til at foregå. Så her har vi stillingen, eller her har vi holdopstillingen, hedder det. Og lad os bare komme direkte i gang. Pedro ud på kanten her. Vi burde måske bare prøve at smække den ind over. Jeg kommer lige i tanke om, vi har Giroud inde foran. Vi burde nok bare prøve at smide den ind over, når det er, vi kan. Det er så også tæt på, at vi scorer her, men deres keeper, han er på plads. Prøv at hjørnesparket lige efter. Den ligger sgu egentlig meget godt til, Giroud. Ja, men får sgu ikke noget ordentligt træf på den. Spiller den faktisk fucking godt rundt her. Ej, det er lækkert at spille det der Loftus-Cheek med skuddet. Ej, der skal bare være kastet der næste gang Loftus-Cheek. Ah, godt spillet det her faktisk. Pedro indlægget. Så mangler vi så Giroud, når vi rent faktisk vil slå indlæggene. Det er et lidt farligt sted, at Colchester har frisk bagt her på. Ha, for satan da. Lige ved de får bagt sig på 1-0 der ved lige inden, at der er pause. Spørgsmålet er, om vi måske lige kan nå at køre et lille kontra ind, der bliver fløjtet til halvleg der. Hvis jeg har start. Dommer, please, ikke fløjt af. Hvem har vi ind over? Vi har Giroud. Han kommer der. Ah, der skulle have været lidt mere knald på den der. Ej, hvor er det synd. Det er lige, vi får den igen der. Okay, 0-0 til halvlejen. Det har været en forholdsvis chancefattig kamp. Selvom altså, det er os, der har siddet på det meste. Altså, vi burde sgu nok også have været foran. Men vi kan sgu ikke rigtig lige få den ind over stregen. En ting, jeg dog vil sige, det er, at Giroud, han har været forfærdelig i den her kamp her. Jeg synes sgu egentlig bare, vi skal smide en Werner i stedet for. Det er hans time to shine nu. Og det er sådan set også det eneste, jeg vil gøre i den her halvlej her. Vi skal lige foran. Ej, det er lækkert spillet, det der Werner. Ej, hvor er det godt spillet, Werner. Og det er lige præcis derfor, vi skifter ham ind. For at score det ene mål der, nu har vi altså scoret det. Det var også på tide, og det er også rimelig dejligt, fordi så kan man lige få lov til at ånde ud og sige, okay, nu er der styr på det. Det der, det er bare lækkert lavet, og den der altså, afslutning, den er ikke fordi, det faktisk er den bedste afslutning, men den går ind. Det er det vigtigste. Ja, ej, det der, det er lækkert spillet, Werner. Så skal der altså bare stå 2-0, Werner. Ja, okay, jeg kunne måske godt have gjort det lidt mere sikkert, men altså, jeg putter så meget fart i den. Den skal altså bare sidde op i krydset næste gang. Det er i hvert fald ikke sidde så lige på, som den gjorde den der. Ja,
Ej, det der, det er faktisk ret lækkert spillet. Indlægget, det er... Okay, ja. Der kom Pedro så lige flyvende ud af absolut ingenting. Jeg ved ikke, hvordan han vinder den her hovedstødsduel der, men I'll take it. 250 står den altså her. Vi må så også konstatere noget, at der er nok lukket og slukket her. Jeg vil i hvert fald blive meget overrasket, hvis de skulle komme igen fra det her. Jeg ved ikke helt, hvad forspilleren laver. Han går ikke rigtig hen og clear den, som han egentlig burde. Oh well, 2-0. Som sagt, lukket og slukket, og det betyder også, at vi kan få skiftet nogle af de her spillere ind, som jeg måske havde tænkt mig. Gilmore kan vi få lov til at sætte ind her i stedet for en rushback. Lige, hvis jeg kan få lov til at komme ned på ham, tak. Og så sætter vi altså... Ja, okay. Taylor Cross, det er så lidt synd, at han kun spiller angriber. Hvad kan Werner ellers spille? Kan Werner ikke komme ud og spille Kant i stedet for Pedro, og så smider vi Taylor Crossdale ind foran. Det skal nok gå. Prøver en kort variant på hjørnesbakket her. Florenzi ligger lige til hvem end. What? Var det der Taylor Crossdale? Var det der Taylor Crossdale? Det var det. What? My man er 62 rated, men har åbenbart 99 i finishing og 99 i shot power. My man kommer og blaster den der. Han er lige blevet skiftet ind. Giroud spillede en hel halvleg. Lavede absolut ingenting. Hov, jeg kom til at slå på mikrofonen der. Undskyld, det lød nok meget dårligt i jeres ører. My man Taylor Crossdale går ind. Spiller 3 minutter. Og han scorer det der mål der. Okay, altså det fair play. Ja, hvorfor ikke? Ja, okay, det skulle så have været en stikning, men det blev det ikke rigtigt til. I stedet for er det Werner, der løber her. Og en forsvarsspiller, der smider sig. Jeg ved ikke rigtigt, hvorfor. Werner der, okay, det har næsten også været for meget. Skal lige have et mål at gå hjem på, måske? Ja, okay, det kan det i hvert fald godt ske, når jeg ikke kan finde noget at forsvare. Okay, der skyder den op, og der må vel også bare blive fløjtet af, dommer. Nej, okay, vi har så kun spillet 5 minutters overtid lige nu. Ja, fløjtet af nu, ja tak, okay, godt, dommer. 3-0 vinder vi her, ja, rimelig sikker sejr. Altså, det er også mod Colchester, man kunne ikke rigtig forvente andet, end at vi nok bare fuldstændig smadrede dem her. Men vi har alligevel, jeg synes, vi har fået lært en del ting omkring tro med den her kamp her. Så det synes jeg faktisk er fint. Og så er det selvfølgelig altid lækkert at se, at en... Der skal vi lige have igen. En ungdomsspiller går ind og... Ja, laver den der perle der. Altså, det er bare perfekt. Yes, vi har her modtaget et tilbud på David Luiz fra Wolfsburg. Simpelthen 15,1 millioner pund. Det synes jeg faktisk ikke er så dumt igen. Jeg tror faktisk bare, vi accepterer den med det samme. Fordi jeg har ikke rigtig tid til at se, om vi kan få mere ud af ham. Alene af den grund, fordi som I kan se her, der er 10 timer tilbage af transfervinduet. Så jeg tror faktisk bare, at vi skal bare lynhurtigt i gang. Der er no time to waste her. Så lad os se først og fremmest. Det vi snakker om, det var, om jeg måske skulle have ikke verdens bedste defensive midtbanespiller, men bare en defensive midtbanespiller, der kan sætte kant en gang imellem, og så en ekstra venstre kant i stedet for Hazard, og så selvfølgelig nu en ny forsvarsspiller. Så det er lige de tre ting, jeg vil gå ind og kigge på med det samme. Godt så. Først og fremmest, det jeg egentlig har prøvet allerførst, det var bare lige at fyre et købstilbud afsted på Capoe fra, Watford. De vil egentlig åbenbart, jeg bød 5 millioner på, 5 millioner pund på ham. Han var vurderet til 8 millioner, så jeg ved godt, altså, ja, det er jo lidt under, men okay, jeg havde regnet med, at de ville gå med til det. Sådan er det, whatever. Vi er til gengæld nået til enighed om et leje af ham her, Sadilek her. Skal jeg være helt ærlig med jer? Jeg har absolut ingen idé, hvem det er. Det er faktisk bare, fordi jeg gik ind på, fordi vi har ikke særlig mange penge til over, så jeg tænkte, nu gik jeg bare ind og så, hvem var der på lejelisten? Altså, hvem havde klubberne sat til leje? Og der var ham her, Sadilek her fra PSV, der skulle til at have nogle sådan fornuftige stats, så jeg lader den lige hurtigt ligge, men hvis vi ikke ellers får noget andet defensive midtbanespiller, så henter jeg bare ham. Det ved ikke, om jeg fik nævnt, han er en defensive midtbanespiller. Og det er også derfor, at det vil ikke gøre så meget bare låne ham, fordi ja, det er jo bare, altså, han skal jo bare stat kante en gang imellem. Her er det officielt, David Luiz er blevet solgt til Wolfsburg, og derfor betyder det også, at vi nu har, ja, der er 6 timer tilbage af transfervinduet, det vil sige, at vi har 6 timer til at nå ud og hente en erstatning til David Luiz. Vi har samtidig modtaget bud på Pedro fra Leicester på 26 millioner pund. Wow, Leicester alligevel, det var lidt spændende. Og jeg ved ikke, om det er sådan et bud her, man også bare måske burde acceptere, fordi så kan vi komme hurtigt videre i teksten, så det tror jeg faktisk bare, vi gør. Forhåbentlig får de styr på det med det samme, så vi kan nå at hente en erstatning ind. Vi er jo for langsomt at svare på det her med Sadilek her. Okay, det var ikke så godt. Der finder vi lige på en løsning. Dog er der rigtig gode nyheder her. Jeg har til bud på Miranda her. Ham Miranda. Brasilianske centerback fra Inter. Og der er altså blevet accepteret bud på 15 millioner pund, hvilket er fantastisk. Så jeg tænker, at vi accepterer budet.
og så hopper vi altså direkte ind og forhandler med ham. Right, vi sidder her, nøglespiller, kontraktlængde 3 år, ingen frikøb, klausul. Vi tilbyder ham 100.000 løn og en transferbonus på 500.000. Det her, det er sandhedens time. Hvis de siger nej til det her, så er vi ret fucked faktisk. Så jeg håber altså, at det er det, vi kan få ham til. Det er faktisk meget spændende. Det er honestly virkelig, virkelig spændende, fordi jeg er bange for, at de ikke kunne finde på at gå med til det. Det er et rimeligt tilbud. Ja, tak. De går med til det. Jeg skal ikke lige sige, jeg ved godt, det lækker helt vildt meget. Jeg ved ikke, hvorfor. Det gør den også for mig. Jeg tror, der er en bug, der gik ind i cutscenen. Whatever. Vi har altså officielt signet Miranda. Ja tak, det her det er så vigtigt. Vi sælger David Luiz og henter en meget bedre spiller end. Jeg ved godt, han også er en lille smule ældre, men stadigvæk. Miranda, det er fuldstændig vanvittigt, vi får ham. Det er fantastisk. Boom. Endnu flere nyheder her. Pedro er blevet solgt til Leicester. 22,5 millioner har vi fået for ham. Og det her, det kan godt blive rigtig presset nu. For vi har altså kun 3 timer tilbage til at nå hen en spiller ind. Så det skal gå lynhurtigt. 12 seconds later. Well shit, vi er i problemer her. Jeg har sendt 2 bud afsted med 3 timer igen på henholdsvis, hvad hedder det, ham der Gucci der, Maxim fra Nice, der lige har skiftet til Newcastle i virkeligheden, og så har jeg altså også budt på Ducouré for Watford. Der er 1 time tilbage. Ikke nogen af dem har svaret, så det er bare perfekt. Ja, jeg ved sgu lige helt, hvad vi gør der, for at være helt ærlig. Jeg har en lille ting i hvert fald, jeg har tænkt på. Det er, at hvis vi mangler en CDM, så kan vi jo altid kalde, nu skal jeg finde ham, vi kan altid kalde Timo Bakayoko tilbage fra leje fra Milan af. Det var en mulighed i hvert fald, om vi har nogle kanter, vi kan kalde tilbage fra leje. Vi har Kennedy og Aina faktisk også, men ud over det, så har vi faktisk ikke rigtig nogen, så ja, der må vi lige se, hvad vi gør. Oh well, sådan er det. Slutter altså af her, og ja, som vi kan se her, transferen er officielt lukket, og hvis vi går ind på vores, ja, her, vi kan se, okay, well, okay, begge to bud er sådan, der sidder bare faktisk brudt sammen, fordi at vores endelige bud var for lave åbenbart, det gik ikke rigtig nogen mening, for jeg synes, jeg bød forholdsvis højt. Whatever, jamen så gør det ikke så meget, fordi jeg er bange for, hvis en af dem bare kommer og siger, ja, du må gerne købe ham, og så er sådan lidt, det kan jeg faktisk ikke, for vinduet er lukket. Okay, nå, men det bliver spændende at se, hvad vi gør på kanterne. Jeg solgte Pedro med det for det forhåbning om, at det skulle vi nok nå at erstatte. Det gjorde vi så overhovedet ikke. Vi har både solgt Pedro og Willian. Vi har kun Jadon Sancho som reserve på kanten faktisk. Det er måske en lille smule skidt, så der må vi håbe, at vi i det mindste overlever med det. Og hvis det så bliver et problem, så må vi signe en, en kantspiller til januartransfervinduet. Udover det, sådan her er holdet altså efter transfervinduet er overstået. Vi har hentet Florentin, vi har hentet Alexandro ind, vi har hentet Dembélé ind, og så har vi også hentet både Timo Werner og Jadon Sancho, og faktisk også Miranda. Så virkelig, virkelig positivt all around. Vi har fået solgt ud af lidt de spillere, jeg kunne bruge. Vi har også hentet en masse fornuftige spillere ind. Så sådan all around er jeg faktisk rigtig godt tilfreds. Nok om det. Det er tid til at komme videre med sæsonen. Vi har altså en kamp her hjemme mod Bournemouth. Så lad os bare komme direkte ind og få sat en meget anderledes holdopstilling, end vi har gjort indtil videre. Og holdopstillingen kommer altså til at se således ud her. Kepa som altid på mål. Ingen overraskelse der. Vi har smidt Azpilicueta ud på højre bakken. Bare lige for at lave lidt rotation mellem ham og Florenzi. Fordi jeg har egentlig primært, ligesom jeg signede Florenzi, jeg bare brugte ham på højre bakken, og så Azpilicueta centerback. Nu vil jeg lige prøve at mixe lidt op. Prøve at smide Azpilicueta derude. Miranda debut får lov til at starte herinde mod Bournemouth. Vi har Rüdiger på centerbacken ved siden af ham, selvfølgelig Alexandro også. Kante, Jorginho, Kovacic på midtbanen, ikke så meget at komme efter der overhovedet, det som det plejer at være. Så har vi Hazard, Higuaín foran, også som det plejer at være. Og så har vi altså Dembélé på kanten. Skal jeg være helt ærlig, så lader jeg faktisk lige en ændring der. Jeg vil faktisk gerne have Christensen inden i stedet for, fordi ja, vi har lige signet Sand, eller hvad hedder det, Miranda. Skal lige have tid til at komme ind i det og så videre. Jeg tænker faktisk bare, at vi smider Christensen ind. Også fordi, at Rüdiger og Christensen, jeg ved godt, det var kun mod Colchester, vi spillede, men stadigvæk, de gjorde det fantastisk ned i forsvaret. Så, og så selvfølgelig også bare, fordi det er fedt at give lidt minutter til AC. Så ja, lad os bare hoppe i gang med kampen. Vi ligger ud her. God bold faktisk til den. Hazard er vi klar på, han tog den ned der. Kovacic med afslutningen der bliver så også blokeret igen. Han får den dog igen, Kovacic, for afslutningen af sted, men ja, det bliver så også meget svagt. Shit, de finder et stort hul i vores forsvar der, fordi jeg busser alt for langt frem. Men heldigvis også fint taget af Kepa. De spiller den altså godt, Bournemouth. Det er virkelig farligt, det her. Det der, det er bare godt spillet.
Hold nu kæft, man. Jeg bliver kørt rundt fuldstændig. Jeg har absolut ingen idé, hvordan de bare kører mig sådan rundt. Det har jeg ikke noget problem med mod hverken City eller Arsenal, som jeg spiller mod indtil videre, men altså det der, ja, der er ikke så meget, jeg kan gøre ved det. Det er godt spillet. Jorginho her, frem til Kante. Ja, det er Kante, men ja, okay, det kunne man så også godt se, det var. Stærkt spillet. Yes, så kører vi. Hazard ud på kanten. Masser af plads. Måske vi bare skulle prøve at drible ind i banen. Det er også det, vi gør. Kom udenom forsvaret der. Ja, det kunne godt have været lidt bedre, det der. Vi har stadig bolden, Kante. Come on. Ja, lige præcis. Azpilicueta, han er løbet. Indlægget ligger så godt til Higuain. Og hvorfor han ikke sparker på den der, når jeg trykker på rundt, det har jeg ingen idé om. Hold kæft, hvor er det latterligt. Ui, ja, hvor er det vigtigt. Jeg skulle til at sige Ndombele. Det var bare Dembele, jeg mente. Tæt på, vi får scoret der igen. God bold. Rigtig god bold til Eden Hazard. Inde foran har vi Jorginho. Puha. Nu er det altså os, der sidder fuldstændig på det. Ja, så bliver der først til halvleg her. 47 minutter spillet og 1-0 til Bournemouth. Det er virkelig, virkelig skidt. Vi kom vanvittigt dårligt ud til den kamp her, og de kørte os bare rundt til at starte med. Men bagefter, så synes jeg faktisk, det er også, der er kommet godt igen. Burde sgu nok have udlignet os. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre her. Om vi bare skal prøve at fortsætte med det. Lige se nu, hvad der sker. Fordi jeg synes egentlig, igen, det begynder at køre fint nok her mod slutningen af første halvleg. Så forhåbentlig så fortsætter det bare i anden halvleg. Oj, der er masser af plads til Dembélé ude på kanten. Om vi kan få noget ud af det, det må vi få at se. Indlægget bag os til Hazard, det var ikke dårligt. Oj, ja, så kører vi her. Eden Hazard, oj, hvor er der god plads indtil Higuain finder Hazard igen. Hazard er den skæv vinkel. What? Hvad skulle det der forestille? Åh, for helvede altså. Jamen, det er så heller ikke nemt, når vi ikke får særlig meget hjælp med på de der afstillinger der. Vi skal dog have lavet nogle ændringer. Higuain, det har sgu ikke set så godt ud for ham, så lad os prøve at få en Werner ind i stedet for. Og hvorfor vi er gået? Ah, det er fordi jeg er på offensiv, så godt når en 4-3-3. Sådan her, det var da lidt irriterende. Nå, sådan er det. Hvad hvis vi tager sådan en som Barkley ind i stedet for en Kovacic for eksempel? Ah, måske en Jorginho i stedet for. Ja, fordi Barkley er lidt mere offensiv. Eller hvad hedder det? Kovacic er lidt mere offensiv end Jorginho. Det er måske det, vi har brug for lige nu. Hvad vi ellers skal gøre ved det her, det ved jeg sgu ikke lige. Så lad os starte med det. Yes, lige præcis. Ross Barkley her. Ja, tak. Sikke en drømmeindskiftning, vi får lavet her. Vi gjorde det samme i sidste kamp. Skifter Werner ind, scorer med det samme. Vi gør det igen her. Skifter Barkley ind, og han scorer med det samme. Barkley, hvor er det vigtigt, det der. Den der aflevering Hazard, den er jo bare, altså den sidder jo lige i skabet. Afslutningen af Barkley fejler absolut ingenting, og vi er altså på edit. Hvor er det vigtigt? Ja, hvorfor ikke? Hvorfor ikke videre til Werner, får han lige ramt den? Nøj, hvor er det tæt på. Den falder til Barkley der. Hvorfor han tog den ned på den måde, det skal du ikke spørge mig om. Okay, vi fortsætter altså. Kante, come on. Finder Timo Werner. Kan han komme til en afslutning? Det er lidt det, jeg håber på måske. Får den igen. Der, Timo Werner, kom nu. Øj, hvor er det tæt på. For helvede. Efter 80 minutter er det stadig 1-1 her. Og jeg tænker, vi lige skal have brugt den sidste udskiftning. Hvis vi nu får en som Sancho i stedet for Dembélé, så kan han lige få lov til at få debut. Forhåbentlig kan han også gå ind og lave en forskel. Nu får vi at se. Hvordan står de så fri der? Hvordan står de så fri der, Bournemouth? Hvor er det vildt. Det kunne ende så galt, det der. Sancho her finder Werner. Bakker med bolden til Werner. Vender rundt Werner. Skal vi bare prøve skuddet ud fra Werner? Igen er det altså Pope, der redder dem. Ui, Kante. Ja, vi vinder den rigtig højt op. Det er så vigtigt. Frem til Werner. Hvor er det vildt. Jeg skulle lige til at stikke Sancho i dybden. For helvede. For edit hjemme mod Bournemouth der. Det er så skuffende. Det er skuffende af to årsager. For det første selvfølgelig fordi, at ja, vi skal slå et hold som Bournemouth. Og for det andet fordi, efter at vi lige fik styr på dem i første halvleg, så havde de absolut intet at komme efter. De stillede sig bare ned og håbede på at køre den hjem. Hvilket man må give cadeau for, at de gør, man prøver at se det der. Altså 15 skud, de havde 4. De havde bogstaveligt talt ikke en afslutning. Måske havde de en afslutning eller sådan noget, efter de kom på 1-0. Ellers var det også der sad fuldstændig på det. Og det er
pisse frustrerende faktisk, at vi ikke vinder der, fordi det burde vi virkelig have gjort. 1-1, det er stadig bedre, end vi havde tabt selvfølgelig, men ja, vi skal vinde sådan en kamp der, specielt med de chancer, vi har. Well, sådan er det. Man kan altså ikke vinde hver gang. Det er altså afslutningen på episode 6, mener det er nu, af Kongerne af Premier League. Og sikke en episode, det var først og fremmest vanvittige signings til højre og venstre spillere, der bliver solgt. Går videre i Carabao-cupen, men får et meget, meget, meget skuffende resultat hjemme mod Bournemouth. Det skal der i hvert fald lige arbejdes på. Men ja, udover det, så er det gerne at sige en tusind tak, fordi at I så med alle sammen. Og tusind tak for den. I igen er så enormt stor støtte på Kongerne af Premier League. Det er, hver gang jeg uploader en ny video, tænker jeg så, nu, den her video, det er den her video, der ikke klarer sig så godt. Men det bliver bare ved og ved og ved. Det bliver faktisk bedre og bedre for hver episode, jeg uploader. Så det er bare så dejligt at se. Tusind tak for det. Igen, mere der ikke at sige end tusind tak, fordi at I som alle sammen, hvis I nød videoen, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid et like på videoen. Subscribe, så vi ser mere. Og vi ses.